folkens, velkommen til en video. I dag så skal vi gå lige så stille, hurtigt, eller en tur. I dag, den her video, håber på at få 30 likes, whatever. Og laver vi en lille bitte babyskov. I vil se, hvordan det fucking regner her. Regner ikke også hos jer. Like og subscribe, hvis der også regner hos jer. Prøv at se, hvor langt det har regnet på nu. Skal det regne helt ud? Men ja, det bliver et fedt afsnit der. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at lave flere. Ja, fuck, stop der regn på mig. Men prøv at se, det fortsætter bare. Jeg kan ikke se det. Skal I se en fucking lille backwood? Sygt. Det er vildt det der. Oh my. Jeg synes bare, den derovre, det er nok det vildeste. Der er sådan noget der. Men det derovre, det er klart, der var ikke sådan. Det er også dumt sådan der, det er gylde og noget. Men det er fucking vildt, men altså nu går tilbage. Går vi tilbage, så betyder det, at ikke videoen er slut. Det er helt vildt det der. What the fuck care? Oh, see, holy. Som jeg sagde, jeg regner med 40 eller 30 likes. Regner ikke noget med, jeg håber. Men jeg har også fået et nyt værelse. Skal vi gå ind og se det? Jeg klipper lige, indtil vi er indenfor. Så klip. Kom tilbage lige om snart.